Dracula er farvel! Jeg har taget stoffer! Hvad? Jeg har taget stoffer hele mit liv. Hedder du Christoffer? Nej, jeg har taget stoffer. Det er derfor, jeg er så mega fucked up i hovedet. Ah! Vil du købe noget? Jeg har masser. Prøv at se her. Prøv at se her. Jamen, jeg vil ikke have stoffer. Har du noget narko? Nej, men jeg har spars. Se, her er spars. En stor bunke. Må jeg smide dit numsehul? Nej, nej, nej. Det må du ikke. Jeg står lige og skider. Wow, wow, det er glat. Så kan du lære det, din lille numse. Nej, kom her, så nakker jeg dig igen. Ved du hvad? Synes du, det er sjovt? Skal jeg måske bade dig i makrel og kalde dig Henning? Makrel, det lyder ikke helt tosset. Ved du hvad, jeg så i nyhederne forleden dag? Jeg så, at der er mand og galt i mæget, Henning. Flyve, flyve, farvel. Flyve, flyve, goddag. Velkommen til skoven. Hej, jeg hedder Johnson. Ja, vi er da sådan set lidt ligeglade. Kan du godt finde dig et andet sted at være? Jeg vil bare gerne hedde Johnson og lege med jer i dag. Kan vi ikke sige det, og så kan vi bare lege? Her, du går bare din vej, og det er bare lige nu. Fordi vi gider ikke have dig her. Bip, bip. Vi begraver dig. Dræb hende. Jeg vil ikke bolle med dig. Her er en gammel, stor, fed ule, som strikker mig. Jeg skal ud og pule i dag. Dejlig by. Hvad satan er det for noget, der står og larmer ude for min dør? Vil ikke være sød og lade mig sove. Jeg skal først op, når solen går ned igen. Kan I forstå det, hva'? Dumme fugle, fuglefugle, pulefugle. Skal jeg måske gå hjem og pule min egen sparegris? Skal jeg det? Ja, nu triller jeg ned træet, det er dejligt. Dealer, dealer, dealer. Massage. Flyv, flyv, goddag. Farvel. Det er en pyramide. Jep. Hopsi, hopsi, jeg er en lille fugl. Nej, du er så fucking fjollet, du er. Prøv at høre, jeg har en æggeskald på hovedet, jeg kan flyve. Hvad, det kan du ikke? Det var mig, der sagde, jeg var en... Hvad? Nej, jeg nakker dig. Jeg har en tændstik. Skal du dø bare din fede liv? Du laver ild. Pas på, du fryser hele skoven. Nej, det er det, du gør. Prøv at se ilden. Jeg vil tæt på. Jeg vil tæt på. Giv mig ind. Nej. Det er varmt ild. Nej, det er ild. Ja. Brænde, brænde, rulle, rulle. Der er skovbrænd i dag! Jeg har hørt, at giv det hele Jamen altså, når nu Kirsten Efeldt kommer ind og erstatter hende, bliver det jo rart. Altså, så kan vi jo få noget nyt, frisk, ung kød i vores verden. Jeg ved godt, fuglene har ikke så meget til at sige. Ja, det er rigtigt nok, men nu skal du huske... Bare giv mig den buttplug, så jeg kan gøre det over med dig. Okay, men prøv lige at huske på, at der var en gang, hvor du spillede til fodbold. Der er mus. Pas nu på. Kukku! Ej, vi skal sgu da ikke kravle herop. Bip, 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 bip. Luk røven, din fede idiot, mand, jeg prøver at sove. Nu kommer jeg og trammer på dig med min fede idiot. Nu sidder jeg fast med min numse. Er der fucking... Bip, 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 bip. Er der fucking syg i hovedet, der? Men min numse, den sidder så fast, at den aldrig har siddet der i flere år, faktisk. Fordi nu sidder jeg faktisk lige så godt. Du er syg! Hvis den sætter os på os, så dør vi. Vi er færdige. Vi har til hakkekød. Nej, nu bliver jeg ikke til hakkekød. Jeg bliver faktisk mere til godt masseret kød. Og det skal I ikke være glade for, fordi det gør rigtig ondt. Det gør lige så ondt, som hvis man...